Det er den 3. marts 2025, og status her i Madsensgård er, at de 2 længere, hvor vi har haft butik, de skal sælges, eller hele gården skal sælges, og vi kan ikke have butik der mere. Så nu er fokus rettet imod vores staldbygning, som vi købte for 4 år siden, hvor vi er under maksimalt tidspres, fordi at vi skal åbne butik der til sommer. Så vi har travlt. Og hvis vi går ind og kigger indenfor her, så kan vi se, at jeg er i gang med at afmontere det plastiktag, som jeg lagde sådan midlertidigt her for 2-3-4 år siden. Og vi kan også se her, at det nye bindingsværk, som skal erstatte bindingsværksfacaden her, vi genopfører simpelthen hele bindingsværksfacaden mod skyttegænget. Jamen det ligger her og er blevet fræst og hugget til efter alle kunstens regler. Vi går lige ud, fordi den nye indgang til butikken, det bliver herovre i hjørnet. Og der har vi sådan en lille hemmelig dør ud. Vi vender lige rundt og kigger her. Og man kan jo fornemme, at det bliver jo et kæmpe butiksareal, vi får. Og jeg går ud her. Så er vi ude i skyttegænget. Havnen er lige hernede. Og her har vi facaden mod gaden, som vi altså udskifter med nyt bindingsværk, og så kommer der nogle butiksvinduer i på en eller anden måde, og så bliver døren altså herover til højre. Men det vender jeg tilbage med, når vi er kommet lidt længere. Så indtil da, er det godt.